Hallo, hallo. Hjertelig velkomne til alle. Hjertelig velkomne til alle. Kan I høre mig? Om muligt kan man finde en plads nu. Og der er nogle pladser, hvor der er lagt nogle burker på. Nogle burker her foran. De er reserveret til den nærmeste familien. Og det er ikke sikkert, at der lige er en plads til alle, men der kan man kanskje finde plads på bænkerne, eller på trapperne, eller stående, eller noget konstans. Ja, men där är. Ja, men sitt där. Mamma, pappa, Selina och farmor. Selina, hvor der er burger. Pappa kan vara lite. Vilka platser är det? Vilka familjer är det? Min og Nathalie. Min familj är klar. På brudparts vægner beder jeg at få hilse jer alle sammen varmt velkomne til denne vigsel mellem bruder Benjamin Borg og søster Nathalie Sækker. Det er super hyggeligt, at vi kan være her alle sammen i dag til at være med til at fejre den her lykkelige og dejlige dag for bror Benjamin Borg og Nathalie. Og vi vil starte med at synge en sang, nummer 36, og I har fået et stykke papir, hvor der står sangen på. Og den anden sang, det er så den, vi slutter med. Men sang 36 vil vi gøre med.
almægtige, kære far Jehova Gud, vi takker dig for, at vi på denne skønne dag kan komme frem for din højt ophøjet og hellige trone. Takker dig for livet, og takker dig for alt, hvad du gør for os. Også dit store skaberværk. Også den gave, som ægteskabet er. Vi beder dig, om du vil velsigne den dag, om du også vil være med Natalie og Benjamin, at det bliver en dag, de kan se tilbage på og glæde sig over. Også det løfte, de her giver hinanden i dag, at du også vil velsigne det. Vi beder dig også, om du vil være med os på dagen her med din hellige ånd, at vi også må mindes alle de ting, som du gør for os som mennesker. Og vi lægger hermed begivenheden her dag i dine hænder, og det gør vi i din vældige søn, i Jesu Kristi navn. Amen. Så vil jeg give... Så vil bror Niels Petersen, han vil sige et par ord til Benjamin og Natty, og vi andre, vi kan sikkert også få lidt ud af det. Velkommen, Niels. Tak skal du have. Natalie og Benjamin, så blev det den 3. juni. Så er det nu. Det er nu, I har sagt, at I vil sige ja til hinanden. Og jeg kan oplyse jer alle sammen, at de gør det helt frivilligt. De gør det af kærlighed. Det er fordi, de elsker hinanden. Det har de skrevet til mig. Man siger godt nok, at kærlighed den gør blind. Og jeg har da også nogle gange tænkt, hvad i alverden kan hun se i ham? Eller hvad kan han se i hende? Men ikke i jeres tilfælde. I er nogle kærlige, omsorgsfulde, kønne, unge mennesker, der klart har vist, at I ønsker at tjene Jehova. Og det er vi rigtig, rigtig glade for. Jeg ved også, at jeres forældre, både Roland og Susanne og Miriam og Flemming, er meget glade for det. Men også bedsteforældrene, der er til stede her, både Sonja og Roald og også Vera. Det betyder rigtig meget for dem. Fortsæt med det. Men jeg vil gerne begynde med nogle kloge ord. Løsner. Den, der bøjer sig, når han har uret, er klog. Altså bøjer sig, er klog. Den, der gør det, når han har ret, er gift. Så hvorfor gifte sig, når man hele tiden skal gå og bøje sig? Det er fordi Jehova har indstiftet den ordning. Da Adam så blandt dyrene, at der var ikke nogen partner, sørgede Jehova for, at han fik en partner. Og så, da Eva var ført frem til Adam, så blev der sagt, at den grund forlader en mand sin far og sin mor, og han skal holde sig til sin hustru, og de to skal blive ét kød. Og Jesus sagde, hvad Gud har sat sammen, må ingen skille ad. Så hvordan kan vi nu lime jer sammen, så det holder? Jeg tænker, at I kender godt noget kontaktlim, man smører det på hver side. Og så når det er tørt, kan man sætte det sammen. Og når det så først hænger, så kan man ikke skille det af. Jo, man kan godt vride det fra hinanden, men så går noget af det på siderne i stykker. Og så kraftigt bliver I limet sammen, for det skal holde for altid. Jeg kunne godt tænke mig, at I kigger på jeres højre hånd. Den er en del af jeres legeme. Den kan man sige, I er et med den. Men den er faktisk også næsten uundværlig. Men Benjamin, forestil dig nu, at Natalie er din højre hånd, og Natalie, forestil dig, at Benjamin er din højre hånd. Har I så nogensinde prøvet med jeres højre hånd at vælte en kop kaffe, eller endnu værre et glas vin? Har I prøvet? Nej? Benægtelse. Men når man laver en klodset handling, hvad var det første, man så tænkte på? Ville I hugge hånden af? Nej. I skyndte jer at få fat i en klud, og ville tørre op. I skulle have mindsket skaderne af den klodsede handling. Og på samme måde, når I kommer til at opføre jer klodset over for hinanden, så er løsningen ikke at kotte, men løsningen er, når I følger Bibelens kloge vejledning, det er at finde ud af at få mindsket skaderne af de klodsede handlinger. Og nu vil jeg godt have stået med en bibel, men Bibelen er også i den her iPad. Så det vi godt vil slå til lyd for her, det er
Brug Bibelens gode råd til, hvordan I løser de eventuelle problemer, der kommer. For der kommer nogen. Hvorfor er Bibelen den bedste? Fordi der står i salme 103, vers 14, at han ved, hvordan vi er dannet. Altså, det er Jehova, der har skabt os. Han ved bedre end jer, hvad der er bedst for jer. Han har for eksempel skabt manden, så han har behov for, at der bliver vist ham respekt. Han har skabt kvinden, så hun har et stort behov for at blive elsket. Og det tilgodeses i ægteskabet. Det er virkelig noget, vi skal prøve at leve op til. Jesus blev spurgt, hvad er det allervigtigste i livet? Allervigtigste. Han sagde, elsk Jehova, det næste, elsk din næste. Nu bliver I to hinandens nærmeste næste. Og der blev også tilføjet, at næsten gør ikke hinanden noget ondt. Og jeg kunne godt tænke mig at fortælle lidt om, hvad Benjamin han har betroet mig. Ved du, hvad han fandt for dine store, smukke koøgern? Det vakreste, smukkeste smil. Og du har let for at skratte, og når du skratter højt, kommer grøntende griselyd. Og det er det bedste, han ved. Natalie, han må virkelig elske dig. Du er snæl, du er gavmild, du dufter godt, og så er du dig selv. Og Benjamin, jeg vil måske sige, man kunne måske godt finde nogle mere idylliske dyr at sammenligne med. Finde lidt inspiration i højsangen. Og når man skal sammenligne med smukke øgner, så siger vi i Danmark, at du har lige så kønne øgner som et dårdyr. Ikke en ko. Men Benjamin, ved du hvad Natalie hun faldt for? Det var for din omsorgsfuldhed. Fordi du altid er der for hende, og du kan få hende til at skrætte, og så kommer der jo mange griselyd, og det bliver jo rigtig, rigtig hyggeligt. Men et ekstra plus, og ved du hvor du scorede det helt rigtige? Det var, at du gjorde et godt indtryk på hendes familie. Det, at hendes familie elsker dig, det var rigtig, rigtig godt for dig. Et ekstra plus, ikke så vigtigt, men det er, at hun kan også godt lide, at du har nogle muskler. Men det, der er det vigtigste for hende, det er, at du tjener Jehova. Så det er rigtig fint. Og nu kommer vi så tilbage til Bibelen, for der står i prædikerne også det, vi sang om, at en trætårnet snor rives ikke hurtigt over. Hvordan kan I to få flettet Jehova med ind i jeres ægteskab? Det kan den ved, at I fælles studerer sammen, I beder sammen, I går i tjenesten sammen. Det kræver disciplin. Det kræver, at jeg ved, at I har fastlagt at have en teokratisk familieaften. Men sørg for, at der ikke kommer noget på tværs. Sørg for at følge Jehovas vejledning. Og nu mere I læser i den, desto nemmere vil det også blive for jer at løse de problemer, der opstår. I kommer fra 2 forskellige lande. I kommer fra 2 forskellige familier, der er vant til at løse tingene på forskellige måder. Og derfor bliver det et samspil, I nu skal have fundet ud af. Og hvordan løser I det? I følger Bibelens gode vejledning. Det er vigtigt, at I sætter jer nogle nye åndelige mål sammen. I er 2 med temperament. Jeg har hørt med dig, Benjamin, at da du var dreng og voksede op, og hvis det blev for meget, det kunne det blive en gang imellem, så sagde du adjø og gik ind på dit værelse og smækkede døren. Så ville du være dig selv. Men nu får du et problem, Benjamin. Som jeg har fået oplyst, så har I kun 2 værelser. Og Benjamin, jeg kan betro dig, at Natalie, hun skal hurtigt få fyldt det ene værelse op med tøj og sko. Så du har ingen steder at flytte det hen. Men mit gode råd vil være, giv hinanden plads. Det er ofte bagateller, der kan få ens temperament op. Selv til 10. Undlad at træffe beslutninger, når I er opbragt. Pas på hinanden. Undgå at såre hinanden. Og Natalie, hun siger tingene meget lige fra. Men så er det også overstået. Så det er rigtig dejligt. Men jeg kunne godt tænke mig, at inden I bliver limet sammen, smeltet sammen til et kød, at vi lige fint justerer lidt. Og først dig, Benjamin, der fortælles i Bibelen, at du skal være familieoverhovedet. Du har ansvar for din familie. Og der står i Efeserne 5:25,
I mænd, elsk fortsat jeres hustruer, ligesom Messias også elskede menigheden og gav sig ind for den. Så du skal være rede til at dø for Natalie. Jeg læste i et ugeblad om en kvinde, der sukkede over, at hendes mand hele tiden sagde, at han var villig til at gå i døden for hende, men han gjorde ikke noget ved det. Nu håber jeg ikke, at Natalie, jeg tror ikke, at Natalie nogensinde ville ønske dig død, men du skulle være rede til at ville ofre dig for Natalie. Og nu har du ansvaret. Du har ansvaret både at sørge for det materielle, det følelsesmæssige, det åndelige. Og det betyder, at du går foran i tjenesten, du går foran i at komme til møderne, du går foran i, at I skal studere, og går også foran i, at I har noget bøn til Jehova sammen. Det kræver også, at I har noget adspredelse. Jeg ved godt, du godt kan få Natalie med ned i styrketræningscenter, eller hvor det er, I styrker, hvor I træner. Ikke så meget. Men der skal også noget andet adspredelse til, og det er vigtigt, at det bliver fordelt på en god måde. Jesus sagde om sig selv, at han var mild, at han var ydmyg, og at hans disciple kunne finde ny styrke for deres sjæle. Så på samme måde må det også gøre, at du kan give Natalie en styrke. Altså, det udlader, at man kan være en vredladen hustyran, at man kan dominere sin kone. En god ægtemand er ikke streng eller diktatorisk, og han vil ikke bruge hans stilling som overhoved til at dominere sin kone. Men en ydmyg ægtemand, ligesom Jesus, er villig til, selvom han ikke havde nogen fejl, men du har fejl, og derfor er det vigtigt, at du er villig til at sige undskyld. Der tog jeg fejl, og på den måde så sørge for, at på den måde kan hun også respektere dig, fordi du er sådan en elskelig mand. Benjamin, du får en meget smuk hustru. Fortæl hende. Det vil gøre hende endnu smukkere. Hun vil stråle af glæde, når du fortæller hende, det er et oprigtigt hjerte. Det er simpelthen den vigtigste skønhedskur, du kan give Natalie, og den billigste. Det er vigtigt, at du også husker at sige det, som årene går. Og jeg taler lidt af erfaring. Vær især opmærksom, hvis hun har været hos frisør, eller måske har været ude og købe et stykke tøj. Det er meget godt at være opmærksom. Natalie, vi vil også godt have justeret dig lidt ind. Hvordan kan du blive en hustru, der elskes højt? Du indtager en lige så ærefuld plads i ægteskabet, selvom Peter skriver, at du er en medhjælp. Jeg vil godt lige læse kort Efeserne det 5. kapitel fra vers 22. Der står, lad hustruerne underordne sig deres egne mænd som under Herren, for en mand er sin hustrus hoved, ligesom Messias er menighedens hoved. Så det, der står her, er, at vi skal forstå ledelsens princip. Anerkende, at det er Jehovas vejledning til os. Det er sådan, et ægteskab bliver lykkeligt. Vi var inde på før, at han har skabt os med nogle behov, og når han så råder os til at følge det, så får vi det bedst, så bliver vi lykkelige. Så sørg for det. Der står faktisk noget mere. Der står i 5:33, dog lad også hver enkelt af jer elske sin hustru som sig selv. Det var selv til dig, Benjamin. Nu kommer det. Men hustruen skal have dyb respekt for sin mand. Og det gør, at du ikke vil nedgøre Benjamin, heller ikke når han tager fejl. En god hustru, hun vil også sørge for, at selvom hun ikke er enig i den afgørelse, der bliver truffet, vil hun gøre alt, hvad hun kan for, at den afgørelse ikke får et dårligt udfald. Prøv at arbejde på, at de får det bedste ud af det. Det er vigtigt. Det gør også, at du påskynder hans bestræbelser på at føre an. Også, at du ikke giver ham en følelse af, at han aldrig kan gøre dig tilpas eller tilfreds. Så det udlader, at du siger, hvad sagde jeg? Jeg vidste det. Du tror altid. Undlad det. Det fører ikke til noget positivt. Og når du udtrykker din mening, så prøv at gøre det positivt. Prøv at gøre det mildt. Når du gør det, så smelter det jo Benjamins hjerte. Og Benjamin, jeg har været inde på, at du får faktisk en meget omsorgsfuld og gavmild hustru. Men der er en grænse. Du holder fingrene væk fra hendes pomfrites. Det er på plads. Godt.
Natalie, jeg tror faktisk, at vi er ved at få jer justeret rigtig godt sammen, men hvordan i alverden skal jeg få limet jer sammen, så det holder? Man kan jo få en 2-komponent kontaktlim, der kan lime alle overflader. Den er virkelig kraftig, men den er ikke god nok. Vi vil have en 4-komponentet kontaktlim. Og ved I, hvad det er? Det er kærlighed. Det er sådan, at i Grækenland eller på græsk, der har man 4 udtryk for kærlighed. Man har en kærlighed til den personlige, man er til gode venner. Den skal I have opdyrket. Den anden form for kærlighed, det er den inderlige hengivenhed mellem familier. Den skal I have opdyrket. Den tredje form, det er den, man har til det modsatte køn. Det romantiske, det erotiske. Den skal I have opdyrket. Men den 4. ingrediens, som de fleste eller nogen glemmer, når det går galt, det er agabekærligheden. Og den holder, fordi den er bygget på Bibelens råd. Den gør, at man simpelthen gør, som Jehova har gjort. Og hvor mange gange vil Jehova tilgive? Prøv. Prøv. Nej, ændre det. Altid. Altid tilgiver Jehova. Det er faktisk med kærlighed, der står om den, at den aldrig svigter. Kærligheden er som et stykke tøj, I tager på, der kan beskytte jeres legeme. Sådan vil den også beskytte jeres ægteskab. Så vær på udkig efter at vise hinanden kærlighed. Sæt jer tid til at være sammen hver dag. Prøv at følge nogle af de gode bibelske råd, vi her har været inde på. Så vil I altid være limet sammen i kærlighed til et kød. Husk at benytte de kloge ord, vi indledte med. Natalie og Benjamin, bøj jer, når I har uret, så er I kloge. Men gør det også, når I har ret, så forbliver I gift. Så nu vil vi bede vielsesforretter på Tom Lysholm om at sørge for, at I bliver rimet rigtig godt sammen. Ja, då är det sammanvigningen som återstår. Trevligt. Vill ni vara vänliga och resa er upp? Äktenskapet är instiftat av Gud och dess ändamål är enskildas och samhällets väl. Och det är avsett att vara till Guds ära. Och ni har förklarat att ni vill ingå äktenskap med varandra. Tar alltså du, Benjamin Sebastian Borg, denna Natalie Maria Sackel, till din hustru, att älska och troget hålla fast vid, enligt Guds lag i den heliga skrift som gäller för kristna äkta män, så länge ni båda lever tillsammans på jorden enligt Guds föranstaltning för äktenskap. Ja. Tar du, Natalie Maria Säckel, denne Benjamin Sebastian Borg, till din man, att älska och troget hålla fast vid och djupt respektera enligt Guds lag i den heliga skrift som gäller för kristna hustrur, så länge ni båda lever tillsammans på jorden enligt Guds föranstaltning för äktenskap. Ja. Då går det bra att överlämna ringar eller ringen. Så ge varandra handen till bekräftelse på det. Jag förklarar nu för äkta makar. Glöm aldrig det löfte om trohet för livet som ni nu har avlagt. Lev med varandra i inbördes aktning, kärlek och förtroende och besinna ert ansvar mot kommande släkten. Må endräkt, lycka och Guds välsignelse råda i ert äktenskap och i ert hem.
Därmed är själva vigselakten över. Vi ska avsluta med en sång, nummer 87, och sen ska vi framföra en bön. Och sen kanske det blir lite för fotografen efteråt. Jehova, vår älskade far i himlen. Det är verkligen ett lyckligt tillfälle för oss alla här nu att få se Benjamin och Nathalie sammanvigas i ett äktenskap inför dig. Det är verkligen en kärleksfull anordning du har gjort. Du är äktenskapets upphovsman och vi uppskattar alla den här anordningen. Vi är alla en del av den på olika sätt. Att vi tillhör en familj och vi har möjlighet att redan uppleva glädjen i ett äktenskap eller kanske se framåt framöver. Allt det här är någonting som du har gjort till människans glädje och vi vill verkligen framhålla hur mycket du uppskattar det och att vi vill att det ska vara till ära för dig. Så vi vill att du välsignar nu brudparet, att den här dagen blir en sån lycklig dag och att det bidrar till att vi alla kan känna oss förenade i vår tillbedjan av dig. Att vi alla försöker att lyssna till de fina råd som också gavs här i vigseltalet och tillämpa dem i vår äktenskap och våra liv. Så fortsätt att välsigna Benjamin och Nathalie här och den här dagen och verkligen bli till glädje. Vi tackar dig och frambär bönen nu i din son Jesus namn. Amen. Jag ska passa på att gratulera er och överlämna vigselbeviset. Och skulle det vilja vara så det finns en liten fotografering här nu som var bra. Der er lidt praktisk information. Benjamin og Nathalie, de bliver her den næste halve time, så man kan få sagt tillykke til dem. Og så vil barn og så videre vil blive åbnet, så indtil klokken 17, der
der kan man bare gøre, hvad man har lyst til her, men kl. 17 skal man være tilbage på gården, hvis det er sådan, man skal noget andet. Men ellers er baren åben, og der er snacks og så videre. Velkommen her. Känns det bra? Konstigt? Ja, kul. Grattis Nils! Ni är så fina. Wow, vilken kul! Penny kan hålla på saker som ett tag. Ja, det var... Det är ju det bara. Så fint. Grattis Gudda. Jättekul.
Jag ser lika. Grattis, så fin du är. Det är bra alltså. Hej! Jag tar en bild med honom. Grattis. Vad ska vi ta det så ska jag ta mig? Nej, det går. Ja, just det. Smyger fram. Tack, jag så missnöjd. Det är alla som är glada. Nu ska inte det vara sådana. Jag kommer hela vägen från Stockholm här. Det är bara ett ryggen. Det ska vara trevligt för att bygga upp någonting som har gått förlorat. Ja, exakt. Det är lite hårdare i Stockholm. Det är lite hårdare. Till ligger med. Bara njuta. Pausa. Ja, jag grät i tårar för en stund.
Vad det ska ner. Vilken härlig dag. God morgon. Ja, jag är med på bland annat pressa dessa bröd. Så ja. Wow! Så fin är ni. Wow! Wow! Tack själv. Alltså dina minor där. Priceless. Aj, älskling. Vad kul. Jag missar det. Ja, du är det här. Det var älskling. Ja,